Okay, der er totalt møde herovre, det er godt klar, ikke? Ja, jeg hygger mig for mig selv. Hvor er det den der invite er? Fordi jeg også tænker sig. Er jeg egentlig i samme session som jeg? Jeg har ikke invited til noget, men spørgsmålet er, om vi bare lige skal finde en anden session, ja, eller skal vi tage den her session? Altså, det er jo lige meget, fordi vi skal jo ind. Det foregår jo ikke. Selve prep-missionerne var jo i en lobby. Men ja, men det har jeg stadig ikke. Okay, fint nok. Jamen, så inviterer jeg bare lige til jer her. Ja. Jeg leger Titanic. Leger du Titanic? Jamen, jeg står sådan på enden af min båd, men jeg mangler bare lige en til at holde mig bagpå. Ved arkaden, altså. Ja, jeg er allerede ved arkaden. Jeg står og sparker ham, jeg så presser. Okay, er alle Hvorfor får jeg politiet efter ham, bare fordi jeg sparker til nogle presser? Okay, slap af, mand. Wait, hvor fanden, Kova? Er det Køne, der kommer her? Køne, jeg skal lige varme min Køne, hvorfor er du hænger på helikopteren? Jeg er freestyler lige. Sådan. Okay, jeg overlevede. Hvad sker der, politiet? What? For helvede, Eddie. For helvede, Eddie. Hvorfor er det politiet skyder efter mig? Okay, jeg går ind i arkaden. Ses, drenge. Ja, jeg går med. Jeg spawnet bare lidt langt væk. Ja, jeg kommer. Hallo Eddie, jeg skal jo videre for helvede. Kan du lade mig køre mig ned i en spade? Jeg kommer nu. Så venter vi bare på ham der, Marco. Ja. Hej. Jeg er her næsten. Sådan. Velkommen til Køne, sæt dig ned. Ja, du kan ikke sidde der. Wow. Der er alle sammen. Yes. Vi er fedt, mand. What the hell, mand? Jeg sidder for enden her, kan man det? Men du kan sidde her, det er kun dig, der må det. God stol. Det kunne jeg skal ikke ind på min computer, men okay. Ja, men det er kun dig, der må sidde der. Vi sætter os lige her. Hvem er ham der? Køne, tag plads ved bordet, prøver. Du mangler at sidde ned. Jamen, jeg prøver sådan. Sådan der. Velkommen til. Velkommen alle sammen til min kælder. Nej, tak. Mange tak. Det her, det er simpelthen en kæmpe fantastisk dag, fordi nu, lige om lidt, skal vi udføre det største heist, vi har udført indtil videre, nemlig casino-heistet. Casino-heistet! Money. Kæmpe hype. Og vi er også fire her i dag. Hey, stop. Vi bliver lige... Kova? Ja. Yeah. Jeg så godt, du hostede. Der er ikke noget corona i dig, vel? Vi skal ikke have corona i den her kælder. Nej, det går ikke. Det går ikke. Okay. Symptomerne viser sig først efter en eller to dage, så vi kan stadig nå det. Hvis altså vi er blevet smittet. Ja, okay. Ja. Nå, vi er også her ved bordet i dag. Der er 1, 2, 3, 4, 5 mand. Ham der, den røde, kender jeg ikke. Hvem er han? Nogen, der nej. Okay, men han er velkommen til at sidde her. Ja. Han er vores kælderkæledyr. Ja. Gutter, rejs jer op, fordi vi skal hen til tavlen og planlægge vores heist. Vi har jo lavet alle forberedelsesmissionerne, så nu gælder det. Nu er det sandhedens team. Så sig dog et eller andet for, altså... Yippee-ki-yay! Kova, han er så syg af corona, at det ikke kan blive rejst. Han er blevet gammel. Jeg kom til at kalde ham corona. Coronatis. Corona. Så det her, det er simpelthen... Okay, undskyld. Det her, det er tavlen, og som I kan se, så står der et meget højt tal på tavlen. Der står 1,6 millioner og 92.000 dollars. Oh, wow. Det er mange. Det, vi skal have for at lave det her heist. Hold er I klar? Ja. Jeg er med. Jeg er med. Jeg stemmer på 100% til mig, og så må I få 0. Jo. Øv. Skal vi dele det? Er det ikke kun til mig? Ej. Nå. Okay, jeg er bare glad for at være med. Vi er også glade for at have dig med, Koa. Lester taler lige til mig, som sædvanligt skal jeg lige vente på, at han har talt færdig, før jeg går videre. Okay. Jeg har lige spillet kaffe over hele mit bord. Han er allerede færdig. Er det virkelig? Ja. Drikker du kaffe? Ja. Jeg var ikke klar, at du kunne lide kaffe. Jeg har lige spærret en minut. Sådan der, jeg tror vi er Gucci. Fik du skidt? Ja, kæft, det går ind under alle mine skærme. Det var godt. Du skal sgu da ikke skide på dit bord. Nej, det er pisfarligt. Fortæller scene 2, take 1, eller noget. Ja. Og lidt action. Godt nok, så jeg kan se, at jeg er den eneste på tavlen, men det tænker jeg, det laves om, når jeg trykker start, tror jeg. Jeg tror, du inviter os, ja. Ja. Okay, så der står, at jeg kan købe to ting. Jeg kan købe et køretøj, som vi kan gemme os for betjentene i. Det koster ca. 20.000. Den køber jeg bare lige, fordi det gør det nemmere. Prøv at. Eller også var det 200.000. Nej, det var 20.000. Okay. Så køber jeg også en eller anden dude, der kan fungere som en eller anden afledning for betjentene. Det koster 30.000. Købt. Sådan der. Så kan jeg starte.
Very nice. Well. Jeg var væk i 2-3 minutter, og så... Hvorfor fanden er der så mange i vores kælder nu? Hvor mange er der? Der er 1, 2, 3, 4, 5 ud af os. Ja, fedt. Det er fordi, det er virkelig... Oh my god, nu er der en til. Skal det til at være mit nye navn? Coronatest? Ja, det kunne være. Coronatest. Hvis det kunne få folk til at klikke ind på min video, så ville det jo være super. Demonetized. Ja. Undskyld, undskyld. Så. Så. Så er vi alle sammen inviteret til denne fantastiske mission. Vi trykker play, og så går det amok. Aggressive casino heist. Jeg glæder mig. Det er første gang, jeg laver et heist i GTA. Tro det eller ej, men det er det rent faktisk. What? Okay. Ja, det var sgu jeg ikke regnet med. Nej. Jo, jo. Har vi ikke lavet nogen sammen? Ja, vi lavede en sammen. Ja, det er på. Det er rigtigt. Hvad er det? Det er Lester. Lester. Det er længe siden, jeg har set Lester. Er blevet tyk. Nå, nej, det er fordi, jeg kigger på de andre. Jeg går lige ind i sat. Sidder der som en wow. Big gun. Big shot. Direktøren dernede. Du dogner den altid, Dingo. Du dogner den altid. Prøv at se, hvor rig jeg ser ud. Det er jo fantastisk. Rig? Du ja, har ikke nu. Vi skal have pengene først, ikke? Man tæt på. Ja, okay. Så ser Lester så fin ud i dag. Han plejer lige en skrald. Han skal score. Kan du se? Han går lige en dame der. Ja. Eller også er det manden, han skal score. Det kan også godt være. Vi dømmer ikke. Det er 2020. Så man kan rent faktisk ikke komme jer under 15%, fandt jeg ud af. Nå, wow. Du prøvede lige op, mand. Wow. Så siger 20-20-20 før. Yes, to sek. 25%, og så tager V bare de 15, ikke? Jo, det er okay. Jo. Fordi så kan jeg lige tage 35. Ja, det tror jeg, det er okay. Jeg driller dig, V, mand. Selvfølgelig skal du ikke. Det skal jo være Kova, der kun skal 5. Ej, bare roligt. Ja, det er ham, der har corona. Så han skal faktisk ekstra penge, så han kan behandle. Vi tager alle sammen 25% hver. Det er rimeligt, så får vi lige meget. Yes. Selvom jeg egentlig burde tage det hele, fordi jeg jo ejer stedet. Men det er okay. Kan I se, når jeg... Ja. Mm. Okay. Så, hvilken en? Northwest NW. Den der. Vi tager til resten. Boom. Boom. Hallo? Hallo. Ja, Lester taler. Nå, ja, okay. Sådan der. Ja, okay. Og så skal vi vælge, hvilken... så skal vi vælge, hvilket sted vi skal ud henne, når vi skal flygte. Og nu snakker Lester lige igen. Jamen, det gør han. Hele tiden. Godt nok. Skal vi have main door? Okay, det er de samme, simpelthen. Skal vi ikke prøve at tage hovedudgangen, indgangen? Oh man, big balls ud af hovedudgangen, man. Ja, vi tager hovedudgangen. Det er lige glade, man. Vi skal være helt ens, skal vi ikke? Jo. Men det kan heller ikke være anderledes, tror jeg. Jeg synes, vi skal være stilet. Skal vi tage den stilede, den her? Okay. Nej, vil du have... Matrix. Den her, den er altså også meget cool. Og så med en lille lyserød gjorde det der. Ui. Så skal vi til galler. Det her. Nej, vi tager den her. Det ser sygt ud. Og hvorfor er det, jeg ligner en, der kommer fra nu går tiden. Åh, oh, nej. Nå, nej. Ja, noget ingen af os og kollega. Det tog edder med mig lang tid. Der, altså, næste gang, så skulle jeg altså bare bestemme det. Så skal du bare sige, det er den der. Det er ligesom, når jeg skal vælge tøj i virkeligheden. Jeg kan slet ikke bestemme mig jo. Nu er vi i gang. Det er nu, det sker, og vi har taget den aggressive fremgangsmetode. Hvad er det? Sige, vi skal være aggressive. Vi skal lige finde en bil, vi kan køre i. Det er den her bil her. Okay. Voldsomt. Freedom! Jamen, det er smart nok, når det er nattekørsel, og så lygterne er gået i stykker. Så bruger vi dem der. Yes. Vi skal op på top, så... Jamen, hvordan søren? Okay. Men er det ikke noget med, at vi skal hen til en helikopter? Der er ikke noget på mappet, er der? Er der ikke en... Hen til den grønne. Her, til højre. Ja. Nej. Jeg tror måske, man skulle køre udenom. Prøv at køre udenom. Vi ikke kører udenom. Jamen, jeg er ikke lige den bedste chauffør. Jeg føler, vi er sikre hænder med dig. Ja, det er vi. Det er vi. Hvor er det derhenne? Her kan vi godt lige komme igennem. Hey, vi er allerede... Nej. Det der, det er ikke ninja-agtigt. Nå jo, det er totalt... Vi kønner dig jo, altså men, bare fortæller folk, at vi er lige her. Altså. Hallo, vi har valgt aggressive style, ikke også? Ja, men vi kan godt lige bare lige... Vi bliver nødt til at tage en helikopter eller et eller andet, mand. Okay. Ud. Okay. Kan vi ikke bare gå ind ad hovedindgangen alligevel? Nå ja, lad os bare gå ind ad hovedindgangen. Kan vi det? Jo, det må vi vel prøve at gøre så. Så kan vi vel blive lukket op på tagterrassen? Det kan vi ikke.
Jo, det kan vi godt. Selfie. Det er jo ikke et selfie, hvis man får andre folk. Det er faktisk rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Okay, ready? One, two, three. Kommer vi. Sådan der. Så går vi amok. Ja, vi tager hovedindgangen, åbenbart. Ja, ja. Ja. Indtag casinoet. Åh. Vi skal lige have en drink først. Ja. Vi skal lige have en drink først. Det er gratis. Så kan vi skal ud ikke have en corona. Ja. Passende. Jeg skal hen og spinde juledrenge. Ja. Okay, jeg var lige ved at dø allerede. Godt nok, vi går bare amok. Ja. Jeg skal lige spinde hjulet. Kan vi bare stjæle bilen? Jeg har ikke tid til. Kan vi bare stjæle bilen? Åh, vent, det skal da rigtigt. Det kan jeg måske nok. Ej, den er låst. Okay, se jer for. Go. Der er flere. En til den. Er det civile, vi skyder lidt af på? Jeg ved det ikke, men de skyder igen, så må man godt. For det er en god blanding. Jeg håber, jeg huskede at købe skudsikre veste, fordi der er godt nok mange, der skyder på os lige nu. Au, jeg har allerede mistet al min skudsikre veste. Ja, den har jeg også mistet. Sådan. Hvor skal vi hen? Jeg tror, vi skal nakke alle sammen først. Vi skal hen til Starflobbyen, men... Okay, så skal vi videre. Sådan. This way, er du ved at lukke... Jeg swiper lige her. Okay. Det her. Så, uha. Det er et fedt sted, det her. Åh, nu er der flere fjender. Han der kommer ind. Okay. Det er Gucci. Kan du blive liggende derinde? Gucci gang. Ej. Blive liggende. Kan man ikke komme herind? Næh. Nå. Uha, det er faktisk ret fedt at tage det i first person. Det kan jeg ikke, fordi grupper går i støj vejen. Så jeg tonser bare ind. Ja, det kan man godt mærke, Kønne. Ja, jeg tonser. Så gik alarmen. Var det meningen? Det er ingen idé. Det er ikke... Alarmen har været i gang længe. Altså, jeg tror, vi er opdaget. Der var sådan en anden alarm. Nå. Altså, jeg tror, vi er opdaget uanset hvad. Så. Hva? Jeg tror ikke, de ved, vi er. Nej, den er godt nok heller ikke. Dø! Okay, det er Counter-Strike, det her. Det er nemlig Counter-Strike. Bare GTA. Ja. Den her vej. Det kan vi heller ikke. Ja, der var noget her. Man kunne godt... her. Sådan der. Vi swiper keycardet. Swipe. Så går vi ind her. Så skal vi ind. Der er ingen til herinde. Godmok. Jeg swiper lige keycardet også her. Ja. Gør det. Husk, vi har kun et teamliv, så vi gør det godt indtil videre. Jeg skal have noget mere armor på. Ja, same. Åh, shit. skal vi bare brænde alt der alle? Okay. Men Kuba, du har slet ikke brug for armor. Nej. Jeg er meget tykkået. Ja, vi bliver skudt bagfra. Jeg ramte loftet. Jeg fik lige 5.000 for at være din associate, Dinko. Tak. Tillykke. Mange tak. Så kan man lige skyde genvej igennem der. Vi skal... Hvad skal vi her? Vi skal trykke på dem her. Der kommer flere. Nå, vi skal trykke samtidig. Okay. Hvem tager den anden? Hvem tager den anden? Ja, men vi skal dække, mens der kommer folk. Okay. Okay, 3, 2, 1, enter. Very nice. Det er sgu meget cool lavet, det her. Ja. Så kan vi gå ind. Time to move. Hvorfor er det, vi er nede i metroen? Det er ikke nogen... Vi skal skynde os. Vi skal nå et tog. Der er pengene. Det her penge er. Ui. Prøv lige at se. Vi skal lige have et billede foran den her dør, seriøst. Ja, okay. Kig lige alle sammen. Og overvej lige, hvis vi havde haft det vilde outfit på, ikke? Ja, det var lidt ærgerligt. Det ser cool ud. Plant the explosives. Det tror jeg, vi alle sammen har, ikke? Plant explosives. Altså, jeg har ikke andet end molo-cocktail. Jeg planter noget der. Så, lige der. Okay. Jeg er ved at sætte noget. Og... Bum. Er I klar? Ja. Okay. Sådan. Holy shite. Hallo? Tror I, vi er opdaget? Jeg kan ikke høre noget, det ringer for ørene. Okay, der er tid på. Okay, vi skal hen til alle punkterne. Bare tage så mange penge som muligt. Okay. Tag alle pengene. Vi skal have så meget. Det står nede i højre hjørne, hvor meget vi har taget. Yes. Og jeg skal hack her, okay. Hack thermal. Et minut tilbage. Ja. Den kommer vi ind i den her. Nå, den der. Jeg vil åbne den her. Den er ved at åbne. Der er to derinde. Hvordan søren... Skal bare vente på, den er færdig. Begin pr... Nej, what? Skal bare vente på den? Jeg skal drille. Hvad er det her for noget? Hvad er det, du skal drille? Det ved jeg sgu da ikke, hvad det er for noget. Hurtigt, vi har ikke så meget tid. Vi skal have det hele jo. Det forstår jeg ikke, det her. Jeg ved ikke, hvad Kønne laver. Jeg ved det heller ikke. Der er penge herinde, og han står og borer.
Nå! Du skal ikke... Han sidder og leger Bauhaus. Der er 30 sekunder. Jeg er i gang. Du er i casino heist. Jeg er i gang. Du er ikke Silvan. Oh my god. Hvad sker der, hvis vi ikke når det? Ikke det. Der stod en knap, jeg skulle trykke på. Så trykker jeg på den. Ja, nu... Nu bliver vi altså grådige. Ja, ja, ja. Der er 20 sekunder. Hvor lang tid tager det at komme ud? Det ved jeg ikke. Ikke det. Okay, 10 sekunder. Vi er nødt til at gå nu. Ud. Bare tag. Ud. Jeg kan ikke løbe ud. Oh my god, Kønne, du kan ikke nå ud. Løb. Jo. Nu skal vi ud. Vigtigt, vi er nødt til at få 1,5 million. Vi kan ikke nå ud. Jo. Og det begynder at gasse. Okay. Der er nervegas. Jo, vi kan godt nå det. Okay, det skader bare sådan lidt stille. Yes. Skud, Kønne. Farmer. Hvorfor kan vi ikke... Og vi render rundt ind i en mantrap, så har Kønne ikke... Så behøver han ikke være bange for at blive fanget herinde. Wow! Nej. Jeg kan se, pengene flyver ud af. Okay, vi skal ikke til skade. Det er det, der er aftalen. De er altså meget liv, dem her, føler jeg. Altså fordi, det er et lortevåben, jeg ved ikke. Vi har 5 stjerners wanted level. Oh no. Ikke mere? Okay, vi er under 1,5 million. Det er okay. Ja, vi har mistet 50.000, cirka. Ja, det her er den rigtige vej. Jeg følger. Det er ikke den rigtige vej. Jeg kommer tilbage. Jeg tror, det er den. Er du derovre? Ja, her. This way. Okay. Jeg har fundet... Ja, jeg er her nu. Ja, det er... Jeg kom før dig, jo. Jeg tror, vi går... Dengo, jeg tror, vi går forkert. Ja, men vi... Hvad er det, vi skal hen? Mig og K står og venter på jer. Okay, vi kommer. Og der kommer bare en hel skov af mennesker. Altså, så kan man jo spørge selv, er alle de menneskeliv så mange penge værd? Ja. Okay, ja. Okay. Vi skal ikke spille på heste, men det er fastende alligevel. Ja. Jeg synes, vi skulle gøre det. Vi har god tid. Sådan der. Jeg synes godt, vi burde kunne tage bilen også. Okay, men altså. Vi tager bilen nu, gør ikke? Han er død. Han sidder bare sådan op af bilen. Det er en fed måde at dø på ved siden af en fed bil. Ja. Hvis jeg skulle dø, så skulle det være sådan, at Dengo skød mig. Vi kom under 1,4 millioner. Det kunne have været værre, vil jeg sige. Men holder vores bil så... Nej. Oh my god. Det er svært. Det ser farligt ud. Ja. Yeah. Oh shit. Hvad skal vi gøre? Der. Getaway vehicle. Hvor er den anden? I låste. Det er låst. Det er dumt. Hvorfor er vores vehicle så langt væk? Hvorfor er bilerne så langt væk? Hvorfor er vi så langsomme? Jeg ikke, vi har penge på. Det var med tonsvis af penge, jo. Ja. Der er en eller anden, der har været nær i og tænkt, nej, det koster penge at parkere her. Jeg parkerer lidt. Vi er under 1,3 millioner. Det ender med, at vi ikke har nogen penge. Nej. Så er vi jo bare tilbage ved udgangspunktet. Ja, det er rigtigt. Så fik vi bare oplevelsen ud af det. Ja, en god oplevelse. Det var det fantastiske Jesus. Valg. Oh my god. Prøv at se, hvor fede de er. Let's go. Hvor Kova? Han er over... han er ved at tage armor på, tror jeg. Han gemmer sig der. Okay. Nej, hvor er det vildt, det her. Det er Volotov. Det er forkert, jeg er våben. Så bliver de bare sænket ned over os. Jeg dør nu. Nej, ikke dø. Jeg har ikke noget at skyde... Man kan ikke skyde med noget våben igennem bilerne. Det kører elendigt, den her bil. Nej, den er god. Den er virkelig god. Jeg har kun Molotov cocktails. Ja, det har jeg også. SMG'en kan man ikke skyde med ud igennem bil. God. Så det er fireworks, det er det eneste. Så vil jeg hellere have, at du bare rækker folk til den store. Gå nu væk! Hun skal dø hende der. Hvad sker der for fyde, sgu hende? Der bare sidder i min bil her. Vi er nødt til at gøre det hele igen på et tidspunkt, hvor vi fortjener mere. Ja. Og få nogle bedre getaway vehicles, tror jeg. Døde. Det er fint nok, vi har et liv tilbage. Der er ikke nogen, der er døde. Jeg er død. Det er ikke så godt. Nej, det er ikke så godt. Hvis en af de her biler! Hvis en af jer dør en gang til, så taber vi. Det gør vi der. Der døde vi. Nej, der tager vi rent faktisk, fordi I er døde. Hvem har skudsikker armor i lumsen, altså? Har du det ikke det? Det værste er, vi har ikke engang ny armor, så... Nu er jeg nede på det dårlige armor. Det er ikke så godt. Jeg bliver skudt bagfra. Ja, der er låst. Stop med at skyde! Skyld så med, Dengo. Ej, hvor er det skidt, det her. Hvad sker der, mand? Kør nu! Ej, det er en dårlig biler. Den drifter altså ret godt, den her bil. Oh my god, der bliver fandme overstyret meget. Fandme svært uden dæk. Den drifter for sygt! Shit! Det var ret godt, det der. Ej, det var ikke dårligt. Kan vi egentlig skifte bil, eller det må man ikke? Det er for sent nu, tror jeg. Jamen, der er sådan en... Hvor er den her egentlig? Jamen, den... Heroppe, der er sådan jeg en... Jeg kører lige ud, og alligevel så... Der er sådan et andet vehicle. Vi er $16,000 fra at komme under 1 million nu.
Det, jeg vil sige, målet er bare at komme i mål. Ja. Åh nej. Hvorfor brænder det ikke det der? Det er fint. Jeg tror, det er noget at gøre med, hvilken sådan, man vælger af de der, hvor høj cut de skal have. Og jo højere cut, jo bedre biler. Oh my god, jeg hader også den her bil. Det var da vanvittigt. Nej, det var ikke godt. Nej. Ja. Kuba! Nej! Åh, nej. Nej, drenge. Kom nu! Han falder bare ud af bilen og er helt død. Det går. Du er god start. Oh my god. Bare brænd. Hvorfor kan de ikke bare køre? Hvorfor skal de trække til siden med en gang? Oh my god. Flip. Let's go. Er jeg punkteret? Ja, jeg har punkteret. Den her. Bare brænd alt, du ser. Også Australien. Ja, også dem. Du må ikke få lov til at køre uden at punktere, altså helt ærligt. Ej, der kan godt lide, at der er nogle skudstikker i dæk på. Hey, der, den blå ting til højre. Den skal vi ind i. Kør den blå ting på kortet. Ind i den. Den har jeg betalt for. Den er god. Ind i den. Er det ikke bare en decoy? Ja, den skal vi hen. Jo, men den skal vi hen til. Jeg dør. Nej, det skal vi ikke. Det er ikke nogen. Det er lige meget. Ja, jeg har nu. Det er forkert. Væk. Der er sådan noget andet på min ting der, som jeg troede. Ja, jeg kan også se det. Op af det der bjerg med det er svært at køre og spise samtidig. Jeg kan også se det. Sådan der. Vi er stadig alle vores dæk. Ja. Vi har været heldige så. Ja, det har vi. Og vi har sådan en flot heksbold der, så vi er faktisk golden. Ja, men jeg tror, det går bedre nu. Kvinderne er flyvende. Det er jo fordi, de alle sammen er på os. Oh shit. Oh my god, man. Ui. Andre vehicles der, dem kan jeg se på kortet. Vi tager lige offroad her. Det er ikke en offroad bil det her, men okay. Åh, den er rigtig god offroad. Det er den faktisk. Det vil jeg anbefale jer. Jeg tror, den er lige så dårlig offroad, som den er på vejen, så det, så det gør nogle forskel. Hvorfor vi ved du ikke, hvor vi skal hen? Ja, det er lidt irriterende. Det var kønne, der havde smidt kaffe. Åh, jeg skal lige ud og tage. Jeg sendte lige planerne til politiet. Nej, det var her, Cooper død. Venstre! Åh, shit! Udenom! Udenom! De der state patrols. De der state patrols. Vi brænder dem. Dø! Så må de lade være. Gør den heller ikke. Vi går faktisk ikke ind med. Ikke køre ned i vandet. Vi skal ikke ned i vandet. Er det rigtigt? De burde ikke kunne se os. Ned i vand. Okay. Yes, der kommer vores... Jeg tror faktisk ikke, de vil følge efter os. Det vil de gerne. Kun lige... Det var de så ikke. Så bliv her. Lige farvel. Der er en helikopter lige foran os. Lose the cops. Kan jeg ringe til? Jeg prøver lige at... Det kan man nok ikke. Men helikopteren ved jo stadig, vi er her. Nej, lige om lidt, så mister den os. Men mindre jeg lige skyder den ned. Nej, lad være. Den er jeg er Gucci her. Yes, så bliver jeg bare stående her. I kan komme op til os, gutter. Her kan man gemme sig. Jamen ja, vi er på vej ved toppen af bjerget. Ja. Jeg har mistet den. Okay. Det er fordi, alle sammen er her. Hvor mange har vi myldet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eller... 10. Nej, det er fordi, vi er bare ved bjerget. Det er kun helikopterne, der kan komme herop. Nej. De løber skam efter mig. Nå, okay. Ej, Dengo, du kigger også ikke på minimappet! Jo, jeg gør så. Ej, det var vi politiet. Jeg kiggede bare for sent. Ja. Kan vi sætte en GPS til det sted, vi skal hen? Ja. Yeah. Kan I se hvor? Jeg ved ikke, om I kan se min marker. Sådan der. Okay, godt. Jeg kan se den. Kuba, skal vi ud og bade lidt? Jo, lad os det. Lige køre herind og vente herovre, så vil vi lige bade lidt. Grunden til, at I har haft det så nemt, det er fordi, de har været på os. Ej, det er fordi, vi har bare været bjerg. Betjente, vi er herovre. Vi har da også haft vores tyr med de her betjente, altså. Ja. Ja, nu kommer de. Nej, det er fint nok. Hvad? Skal de der? Okay, hvorfor forsvinder de ikke snart? Sådan der. Okay, nu er alt godt. Så lad os prøve at se, om vi kan blåse her. Ja, ingenting. Trampede du lige på deres bil? Ja, det var uheld, men det blev de ikke sure over. Vi har masser af penge til dem, så de er ligeglade. Plejer man ikke at lave en donut med baghjulene? Jo. En flot donut. Tak. Sådan. Var det det? Jeg tror, jeg, det var. Det er vores køber. Hvad vil de købe? Vil de købe vores penge, eller hvad? De giver os penge for vores penge. Smart. Hvis de vidste, vi ved igen, men jeg synes, vi skulle have ekstra. Ses, boys. Nemt. Puh. Det var jo totalt nemt. Jeg fik bronze. Hvad sker der for det? Kønne på top. Jeg fik bronze. Lo. Sådan der. Sker der noget. Okay. Og der er Lester. Sådan. Kom bare i gang med champagne nu også. Meget god udsigt. Ja. Skub ham. Scoret. Er det ikke en, der skubber ham?
Dingo, du kan bare lige klappe ham hårdt på ryggen. Nej, det har jeg ikke lyst til. Jeg har ikke lyst til. Altså, hvis Kohan drikker den der, så skal jeg ikke have noget. Jeg skal ikke have corona. Åh, det er hende, han er forelsket i. Det var Dingo. Jamen, ved Kohan også tog en tår. En tår. Efter hun har nogle brede skuldre. Hov, hov. Det er måske en tidligere mand. Det er da også helt i orden. Ja. Do you think that's actually possible? We couldn't approach it the same way. They'll be expecting that, but we come at it from a new direction. You're a very resourceful man, Mr. Crest. Here I was thinking that I was. Cool, whatever. Oh, I. Anything left to give? What is this? Jeg tror, at det Kova signalerede, det var, at vi giver mig et privatliv. Hvor er det smukt? Du gjorde det faktisk? What? Det havde jeg aldrig nogensinde troet. Lester scores. Det ender altid lykkeligt. Ej, hvor er det dejligt. Så ved man, det her spil, det er fuldstændig urealistisk. Nej, hvad snakker du om Lester? Er det? Lester, det kører derfra ham. Prøv lige at se alle de minus der. På et tidspunkt klarer det at hejse igen, men hvor det går virkelig godt, og vi stjæler alle pengene, og det går 10 gange bedre end nu. Jo, det kan vi godt prøve. Okay, det gør vi. Det synes jeg er en god idé. Ja, au. Men ellers så vil vi sige tak, fordi I så med på den her video. Håber, I kunne lide den. Hvis I gerne vil se noget mere GTA i fremtiden, så smid like på den her video. Og ellers må I have en fantastisk dag. Håber, vi ses i næste video. Hej, hej. Hej. Det er ret vildt, det her. Hvorfor kæft, jeg er hot. Ej, vi er alle sammen hotte. Au! Au! Så bliver jeg bare kørt ned. Wow, det er ikke engang en af jer, det er bare en anden, der ikke kan finde ud af at køre bil. Oh my man. You crazy?